Velkommen til præsentationen af Spar Nords tredje kvartalsrapport. Spar Nord har her til formiddag offentliggjort kvartalsregnskabet for første til tredje kvartal 2012. Regnskabet viser et overskud før skat på 285 millioner kroner, svarende til en egenkapitalforrentning på 7,3%. Kigger vi lidt bag ved tallene, ja, så skyldes resultatet en pæn fremgang i indtægterne samtidig med en nuludvikling i omkostningerne, som tilsammen skaber en fremgang i indtjeningen før tab og nedskrivninger på hele 39%. Efter efterordinære nedskrivninger i anden kvartal, så er nedskrivningerne i tredje kvartal nu tilbage på det forventede niveau. Samtidig så oplever banken fortsat en rigtig pæn kundetilgang, som betyder, at kundetilgangen her i 2012 er på det højeste niveau nogensinde, med en netto kundetilgang på lige knap 9.000 nye kunder. På trods af det, så falder bankudlånet faktisk 4%, som følge af en fortsat lav investerings- og forbrugsløft i samfundet. I modsat retning, der trækker så en pæn stigning i formidlingen af realkreditlån på hele 3,8 milliarder kroner, sådan at bankens samlede kreditformidling faktisk stiger med 4%. Kigger vi på likviditeten, ja, så er den på et rekordhøjt niveau på hele 10,2 milliarder i strategisk likviditetsoverskud, og samtidig har banken også i løbet af tredje kvartal forbedret sin solvens, så at kernekapitalprocenten nu er på hele 14,3%. Som nævnt i fondsbørsmeddelelsen i september måned, ja, så har Spar Nord annonceret en fusion med Sparbank, som forventes gennemført i løbet af november måned. Ser vi nærmere på tallene, ja, så er der i første til tredje kvartal opnået samlede indtægter på 1,8 milliarder kroner, eller en fremgang på 13% i forhold til 2011. Og det dækker faktisk over stigninger i både nettorenteindtægter, i gebyrindtægter og kursreguleringer. I samme periode er omkostningerne holdt i ro på et niveau, der hedder 1 milliard og 74 millioner kroner, og det medfører så en basisindtjening før nedskrivninger på 728 millioner kroner. Tab og nedskrivninger stiger til 438 millioner, som medfører en basisindtjening på 290 millioner kroner eller 12% højere end i 2011. Der har været en pæn indtjening på beholdningssiden på 25 millioner kroner, primært som følge af nogle opskrivninger i bankens investeringer i Erhvervsinvest. Endelig så har der været udgifter til sektorløsninger og udgifter i forbindelse med selve fusionen, som medfører et resultat af de fortsatte aktiviteter på 262 millioner kroner. Og lægger vi oven i det et resultat af de ikke fortsatte aktiviteter på 23 millioner kroner, ja, så ender vi altså med et resultat før skat på de omtalte 285 millioner kroner. Ser vi på tredje kvartal isoleret set, ja, så byder resultatet på indtægter på 561 millioner kroner, en reduktion på 7% i forhold til anden kvartal 2012, men en fremgang på 10% i forhold til tredje kvartal 2011. Omkostningerne falder så også i forhold til anden kvartal 2012, primært som følge af periodiseringer. Så omkostningerne bliver på 316 millioner kroner, eller 4% lavere end i 2011. Med nedskrivninger på 111 millioner, ja, så ender basisindtjeningen på 134 millioner mod minus 3 millioner i anden kvartal og mod 87 millioner i tredje kvartal 2011. Samlet set ender kvartalet med et overskud før skat på 135 millioner kroner mod 6 millioner i anden kvartal 2012 og mod 86 millioner kroner i 2011, eller en fremgang på godt 50% i forhold til samme periode 2011. Og det er faktisk det bedste tredje kvartals resultat siden 2008. Ser vi lidt nærmere på de enkelte indtægtsposter, ja, så er der en stigning i nettorenteindtægterne på 5% for året til 1 milliard 128 millioner kroner. Det dækker der over en vigende tendens de seneste kvartaler mod et niveau på lige knap 400 millioner kroner i fjerde kvartal 2011. Ja, så er vi nu på et niveau, der hedder 368 millioner kroner her i tredje kvartal 2012. Baggrunden for udviklingen i nettorenteindtægterne, ja, det er dels et faldende bankudlån, der ligger 4% lavere end ultimo året, og så er det en især
negativ rentemarginal på indlån, som følge af de meget lave renteniveau, og det påvirker så også bankens renteindtægter fra obligationer. I modsat retning, der trækker, at udlånsmarginalen er udvidet også i løbet af tredje kvartal. Ser vi på gebyrindtægterne, ja, så er der en fremgang på hele 16% i forhold til samme periode sidste år, således at gebyrindtægterne ender på 419 millioner kroner. Og det er især en meget høj aktivitet på realkreditområdet, dels som følge af et stort nyudlån, men også som følge af en meget høj konverteringsaktivitet, der er medvirkende årsag til den pæne fremgang i gebyrindtægterne. Der er også en stigende tendens på indtjening fra handel med værdipapirer, hvorimod kapitalforvaltning og andre gebyrer udviser et lille fald sammenlignet med samme periode i 2011. Kursregulering og udbytte ender på et rigtig højt niveau på hele 194 millioner, eller en fordobling i forhold til samme periode 2011. Og det er især bankens obligationsbeholdning af realkreditobligationer, som har performet rigtig fornuftigt i 2012, hvor at kursreguleringerne er på 119 millioner kroner mod 22 millioner i samme periode 2011. Kigger vi på bankens beholdning af anlægsaktier, primært i andre finansielle virksomheder, ja, så er kursreguleringerne der på et uændret niveau i forhold til 11, mens der er en lille nedgang i indtjeningen fra kunders afdækning af rente- og valutaforretninger. Omkostningerne ender som sagt med en nulvækst, 1 milliard og 74 millioner. Det er 2 millioner højere end i 2011, og det dækker over, at lønomkostningerne falder med 1% i forhold til 2011. Blandt andet som konsekvens af, at banken i dag beskæftiger 30 medarbejdere færre end på samme tidspunkt sidste år. Til gengæld er der en lille stigning i driftsomkostningerne på 4%, som kan henføres til højere IT-udgifter og lidt højere personalomkostninger, som følge af højere uddannelsesaktivitet. Stigningen i indtægter og de uændrede omkostninger, de medfører en forbedring af bankens omkostningsnøgletal, som ender på 0,60% her på 30.9. Og ser vi på omkostningerne som helhed, ja, så var forventningen nulvækst i omkostningerne i 2012 i forhold til 2011, og den udmelding kan vi selvfølgelig fastholde med baggrund i den udvikling, der har været de første tre kvartaler. Nedskrivningerne er tilbage på niveauet fra første kvartal. De samlede nedskrivninger bliver på 438 millioner efter 111 millioner i nedskrivninger her i tredje kvartal. Og det er stadigvæk primært erhvervskunderne, som bidrager til det høje nedskrivningsniveau. Og tallet er naturligvis påvirket af de ekstraordinære nedskrivninger anden kvartal på 96 millioner, som følge af præciserede retningslinjer fra Finanstilsynet. I fjerde kvartal der forventer banken nedskrivninger, som er på et uændret niveau i forhold til tredje kvartal. Kigger vi på den nedskrivningsmæssige afdækning af bankens lånebog, ja, så udvikler den sig, synes vi også stadigvæk fornuftigt. Banken har godt 1,3 milliarder i samlede nedskrivninger, som svarer til en nedskrivningsprocent på udlånsporteføljen på 3,3 procentpoint. Ser vi på udlån med rentestop, ja, så er der en lille stigning her til godt 160 millioner i tredje kvartal, og det medfører så et lille fald i coverratioen fra 10%, som den var ultimo halvåret, til nu lige godt 8%, men stadigvæk en rigtig fornuftig nedskrivningsmæssig afdækning af lånebogen. Ser vi på, hvordan den for branchemæssigt er fordelt, jamen så er der stadigvæk en tilfredsstillende risikospredning. Det, der er karakteristisk her for tredje kvartal, er nok, at udlånet til offentlige myndigheder stiger fra 4,8%, som det var ultimo 2012. Det var faktisk nede lige lidt under 4% per 30. sjette, og nu på 7,1%. Privatkundernes andel af udlånet er til gengæld faldet i forhold til andet kvartal, hvor det var på 43%, det er nu nede på 38,3%, og det skyldes især de meget høje garantisaldi, der var ultimo halvåret, som følge af den høje konverteringsaktivitet. Kigger vi på eksponering mod landbrug, ja, så er den stort set uændret på 9,4 mod 9,2 primo året, og banken har fortsat en meget lav eksponering mod finansiering og forsikring sammenholdt med sektoren. Men en stort set uforandret fordeling, kan man sige, lånebogsmæssigt i forhold til primoåret mellem privat og erhverv. Kigger vi på, hvordan udlånene så har udviklet sig, jamen så er Spar Nord, ligesom
de fleste andre finansielle virksomheder påvirket af en meget lav aktivitet, både investeringsmæssigt og forbrugsmæssigt. Og det betyder altså, at udlånsvolumen på trods af en rigtig pæn kundetilgang er under pres. Bankudlånet er således faldet med 1,2 milliarder eller 4% i forhold til ultimo 2011. Et lille lyspunkt det er, at i løbet af tredje kvartal, ja, så er udlånet faktisk steget med 1,1 milliarder eller 4% i forhold til ultimo andet kvartal. Det er dog primært udlån til offentlige virksomheder, som udviser stigningen, og som også må siges godt kan forventes at være lidt midlertidig karakter. Bankindlån det udvikler sig til gengæld rigtig fornuftigt. Bankudlån er nu 2,1 milliarder højere, end det var ultimo 2011, og det svarer til en stigning på 7%. Kigger man på en samlet stigning i kreditformidling på 4%, inklusiv formidling af realkreditlån og en indlånsvækst på 7%, ja, så er det naturligvis også en konsekvens af den meget høje kundetilgang på de knap 9.000 netto nye kunder, som banken har fået i de første tre kvartaler af 2012. Garantisaldoen er lidt højere, end den var ultimo 2011, men til gengæld faldet en del i forhold til anden kvartal, som var præget af den meget høje konverteringsaktivitet. Ser vi på formidling af realkreditlån, ja, så er der fortsat fremgang og spore i bankens formidling af realkreditlån. Og det er også det, der driver den samlede kreditformidling i banken, som er steget fra 72,5 milliarder ultimo 2011 til nu 75,1 milliarder. Og det dækker altså over en stigning i formidling af realkreditlån på 3,8 milliarder, samtidig med at udlånet i banken er faldet med 1,2 milliarder, en samlet stigning på 4%. Ser man på tallene for henholdsvis privat og erhverv, ja, så kan man se, at begge udlånstal, når det gælder både privat og erhverv og bankudlån, har stabiliseret sig i tredje kvartal. Således lander formidlingen af bankudlån til private på 10,8 milliarder, og formidlingen af erhvervsudlån på 16,1 milliarder, kun et meget marginalt fald i forhold til 30. i 6. Til gengæld er der, især på formidlingen af realkreditlån til private, fortsat stigning på en milliard. Ser vi på bankens kapital og likviditet, ja, så udvikler det sig rigtig tilfredsstillende her i tredje kvartal. Kapitalen er blevet styrket yderligere i løbet af tredje kvartal, dels som følge af konsolideringen, men også som følge af et markant fald i risikovægtede poster på hele 2 milliarder. Og det er både på kreditsiden og også på markedsrisikosiden, at der er tale om et fald i de risikovægtede poster. På markedsrisikosiden måske ikke af varig karakter, men mens at det måske i højere grad må forventes at være tale om et varig fald på kreditformidlingssiden. Det betyder, at bankens samlede solvens den ender på 16,8% eller hele 7,5% over det opgjorte individuelle solvensbehov, der per 30.9. lander på 9,3%, en pæn stigning i øvrigt i forhold til 30.6. og som udelukket skyldes faldet i de risikovægtede aktiver. Også bankens kernkapitalprocent er styrket fra 13,2% til 14,3%, og dermed et rigtig solidt grundlag forud for fusionen med Sparebank. Ser vi på likviditeten, ja, så er den på et rekordhøjt niveau på 10,2 milliarder i overskud i strategisk likviditet, og det er der flere grunde til. Dels så er der selvfølgelig tale om et fald både i leasingudlån som forventet og også i bankudlån. Herudover har banken været ude og optage yderligere kapital i løbet af første kvartal 2012. Der er også indfriet en del blandt andet statsgaranterede obligationsudstedelser i løbet af året, og endelig har banken ultimo tredje kvartal valgt at trække på Nationalbankens 3-årige facilitet, et beløb på 3 milliarder, som naturligvis også er med til at sikre banken et markant og rekordhøjt likviditetsoverskud på de 10,2 milliarder. Også et rigtig solidt grundlag forud for fusionen med Sparebank. Og med den likviditetsbuffer, ja, så er der ingen tvivl om, at banken er i stand til naturligvis at indfri de forpligtelser, som der forfalder i løbet af 2012 og 2013. Ser vi allersidst på forventningerne til både 12 og 13, som vi var ude at guide om i forbindelse med fusionen med Sparebank, ja, så er forventningerne uændret 900 millioner før tab og nedskrivninger og engangsomkostninger i forbindelse med fusionen, for så vidt angår 2012. Og for så vidt angår nedskrivninger, der forventes i fjerde kvartal et nedskrivninger på niveau med, hvad vi så i tredje kvartal.
Og endelig så forventes bidrag til sektorløsninger i 2012 at være på ca. 60 millioner kroner. For så vidt angår 2013, ja, der guidede banken i forbindelse med fusionen med Sparbank, at indtjeningen før nedskrivning og engangsomkostninger i forbindelse med fusionen ville være på niveau 1,1 milliard, hvoraf de ca. 100 millioner kan henføres til synergier i forbindelse med fusionen. Der blev også guidet en nedskrivningsprocent, nemlig i niveau 1%, og i den forbindelse blev der gjort opmærksom på, at det er betinget af, at der foretages i dagværdireguleringer af Sparbankens udlån, som der er lagt op til i fusionsmeddelelsen, og også at som følge af, kan man sige, en udlånsportefølje, som er trods alt relativt ny for Spar Nord, en lidt større usikkerhed på den guidance end normalt. Så det var, hvordan Spar Nords regnskab så ud her for første til tredje kvartal 2012. Tak fordi I lyttede med.